Hej og velkommen til Billys bedste børnetv. Nu er det blevet efterårsferie, og Billy og mig, vi sidder her i den her fine hestevogn, fordi vi vil køre en tur ud i skoven. Og så skal vi jo se på, hvad kan man lave, når det er efterårsferie. Og hvis det for eksempel er regnvejr, som det er nu, så skal vi finde på nogle sjove ting at lave. Billy, glæder du dig, ikke? Kom med ud og se, hvad vi finder på. Billy, nu når det er efterårsferie, hvad kan vi så finde på at lave? Hvad tænker du? Fordi når man er efterårsferie, så har man jo fri i rigtig mange dage. En hel uge, hvor man ikke skal i skole og måske ikke skal i børnehave. Og så skal man jo finde på nogle sjove ting. Vi har nogle børn med i dag. Skal vi ikke lige høre dem ad? Melle, hvad kunne du finde på at lave efterårsferien? Man kunne lege i skoven. Man kunne lege i skoven. Hvad klasse går du i? 6. Og hvad kunne du så lave ude i skoven for nogle lege? Har du nogle gode idéer? Gemmeleg eller fangeleg? Gemmeleg eller fangeleg, Billy? Hørte du det? Gad du godt at lege fangeleg eller gemmeleg? Jeg tror, du bliver rigtig god til fangeleg, fordi du er jo en ulv, Billy. Så du kan jo garanteret løbe rigtig stærkt. Ja, men gemmeleg, Billy, det tænker jeg, er det ikke lidt svært, fordi du er jo så stor. Og hvis det er, du skal gemme dig bag ved et træ, man kan jo næsten se dig hele tiden. Det tror du ikke? Hvad kan man ellers finde på? William, hvad tænker du, man kunne finde på at lave? Jeg tænker på, at man kunne hoppe i bladene. Hoppe rundt i bladene? Ja. Og måske også hoppe rundt i nogle vandpytter. Kunne du godt tænke dig på det? Nej. Nej, ikke hoppe i vandpytter. Billy, kan du godt lige hoppe i vandpytter? Men hvad så? Må jeg lige se, hvad har du? Har du gummistøvler på, Billy? Nej, du har ikke gummistøvler på. Men Billy, du kan ikke få lov til at hoppe i vandpytter, så... Emily, har du gummistøvler på? Ja. Ej, Emily siger, hun må gerne hoppe i vandpytter, for hun har nemlig husket for gummistøvler på. Så hvis man skal op i vandpytter, så skal man jo huske at have noget regntøj på, eller i hvert fald nogle gummistøvler. Ikke? Så Billy, du må altså ikke hoppe i vandpytter. Ej, det går ikke. Hvad kan man ellers finde på af sjove ting? Man kan måske samle nogle blade, og så kan man, når man kommer hjem, så kan man måske putte noget lim på og lave nogle sjove ting med de der blade. Så det kunne blive til et fint billede. Billy, det kunne måske være meget sjovt, hvis man kunne samle nogle blade. Ja. Og hvad kunne man finde på at lave? William, hvad kunne du tænke dig at lave i efterårsferien? Ja, man kunne klatre i træer. Klatre i træer? Ej, det lyder sjovt. Billy, lyder det ikke rigtig sjovt? Har du prøvet at klatre i træer? Ej, men det lyder jo også lidt farligt, ikke? Så man skal jo holde godt fast, hvis man skal op og klatre i træer. Hvad kunne man ellers lave ude i skoven? Man kan give et træ krammer. Åh, det var da også en god idé. Giv nogle træer en krammer. Når man skal finde på nogle sjove ting at lave ude i skoven, så er der jo mange ting, man kan lave. Melle, hvad synes du, man kunne finde på at lave? Man kunne samle nogle grene og bygge en hule. Ja, Billy, det var da også en god idé, at man kan jo samle nogle grene og så bygge en hule. Men hvis du skal være inde i hulen, så skal den jo være lidt stor. Så vi skal nok samle en masse grene. Der er lavet en hule derinde, siger de. Hvis vi lige kigger den vej, kan vi få øje på hulen? Åh ja, der er en hule. Øj, der var faktisk en fin hule. Ej, det var da en sej. Billy, er det en hule, du har lavet? Har du lavet den hule? Nej. Men man kunne godt prøve at lave en hule, der mindede om den, kunne man ikke det? Men det er godt nok mange grene, vi skal samle. Kan du godt slæve en masse tunge grene? Man lige mærke dine musler, Billy. Ej, du er også bare så stærk. Ej, der er godt nok mange dyr herude i skoven. Måske fordi det er regnvejr, at de alle sammen de står herude. Prøv lige at se. Hej. Hej. Ej, hvor er de søde. De står og spiser mad. Se, de står og spiser mad. Og så siger de hej, måske. De tænker, hvad laver I? Er der flere end to? Ja! Der er rigtig mange. Kan du tælle? 1, 2, 3, 4, 5, 6! 6? Var der 6? Nej, der er flere. Der er unger, og der er rigtig mange voksne.
Der er en masse unger og en masse voksne. Ej, der er godt nok mange rådyr, hva? Prøv lige at se, hvor mange der er. Billy, kan du tælle? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, nej, 10. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jeg kan ikke. Ej, der er så mange, så man kan næsten slet ikke tælle dem jo. Der er 20. Der er 20 måske. Ej, se, de hygger sig ude i regnvejr. De kan godt lide at være udenfor i regnvejr. 4, 5. Tæl du lige til 5? Ja, og måske er der 30. Måske 30, det var godt nok mange. Og der er også en masse fugle ude i skoven. Og der er... fuglene flyver. Ja. Og der er egern. Og hvad kan der mere være? Der kan være, at der måske er mus ude i skoven. Hvordan siger musene? Piu, piu. Piu, piu, siger musene. Det er nemlig rigtigt. Malika, kan du komme i tanke om nogle andre dyr? Et egern. Egern. Der. Se. Der, der, ja. Er der flere dyr? Der. Og der er store dyr. Og ler. Og små. Hej. De står ude i regnvejret. Alle dyrene? Ja. Ja. Der er også nogle... Ej, prøv lige at se den store han. Prøv at se med geviret. Hva? Vil I høre en vittighed? Skal vi høre en vittighed? Ja. Hvorfor gik skyen i skole? Åh, ved du det, Billy? Nej, jeg ved det heller ikke. Den lærte at regne. Ej, den lærte at regne. Ej, det var en god vittighed. Billy, kan du nogle vittigheder? Nej. Vil I høre en vittighed til? Ja, det vil vi gerne. Der er tre ting i den. Hvad giver 2 plus 2? Hvad siger du, Billy? Billy siger 4. Hvad farve er græsset? Hvad farve er græsset, Billy? Grøn. Det er grøn. Og hvad drikker koen? Hvad drikker koen, Billy? Den drikker mælk. Nej, vand! Ej, det er også rigtigt jo. Billy, den drikker vand. Det var en god vittighed. Jeg kender en vittighed til. En til må vi høre. Vi kan godt lide vittigheder, Billy og mig. Hvorfor sagde den ingen mælk til den anden, at den var sur? Hvorfor sagde den ene mælk til den anden, at den var sur, Billy? Ved du, hvorfor det... Nej, det ved vi ikke. Det var, fordi den var gammel. Ej, selvfølgelig. Den var jo for gammel. Ej, altså, det er godt nok mange sjove vittigheder, I kan. Man kan jo også tage på picnic ud i skoven. Ja, og jeg ved, hvordan man kan gøre en picnic. Man kunne for eksempel sidde nede på en stamme. Man kunne sidde på en træstamme, det er rigtigt. Så kunne man også have nogle tæpper med, så man ikke blev kold i numsen. Jeg har prøvet at gøre sådan uden tæpper. Du har så prøvet at sidde uden tæpper? Det kan man også. Og hvad skal man ellers huske at have med, når man er på picnic? Man skal huske at have mad og vand. Mad og noget at drikke med. Og ja, så skal man finde på alt muligt spændende at spise. Billigt. Kan du godt lide at få madpakke? Kan I andre også godt lide at få madpakke? Ja. Hvad kan I godt lide at have med madpakken? Der have. Hvad for noget? Der have madpakke. Hvad kan du godt lide? Der have madpakke. Rugbrødsmadder? Ja. Kan du lide agurk? Ja. Hvad kan I andre lide at få med på madpakken? Man kunne tage en mælkesnit med. En mælkesnitte? Men den kan man da ikke blive med af, vel med det? Nej, man kan få pasta med. Pasta? Ej, det smager godt. Kan I alle sammen lide pasta? Ja, jeg tror, jeg siger midt imellem. Du siger midt imellem? Hvad siger du, Billy? Billy, han kan godt lide pasta, så pasta kunne man godt tage med på sin skovtur, når man skulle spise.
Du vil ikke have pasta? Vil du? Du vil bare ikke være for kold. Ikke for kold. Du vil gerne smage? Ja. Okay, så du vil gerne smage lidt pasta, og ellers så skal du bare have brød? Ja. Med leverpostej på? Ja. Men ja. Også til frikadeller med. Ej, frikadeller. Det lyder også lækker. Kan I godt lide frikadeller? Ja. Ja. Billy, kan du også lide frikadeller? Ej, jeg kunne godt spise frikadeller lige nu. Frikadeller. Og så råber... Med chokolade på. Med chokolade på? Ja. Chokolade på frikadellerne? Ja. Måske man bare skal spise chokoladen ved siden af? Ja. Så måske en frikadellemad og så en chokolademad. Er det det, du godt kan lide? Ja. Ej, det lyder også godt billigt. Lyder det ikke også som en god madpakke? Nu skal vi hoppe videre til et andet sted. Er I klar til at hoppe videre? Ja. Jeg tæller til tre. 1, 2, 3, nu! Det virkede ikke. Ej, virkede det slet ikke? Yeah. Så må vi prøve at hoppe igen. Er I klar til at hoppe? 1, 2, 3, nu! Ej, Billy! Hvor er vi nu kommet hen? Vi er kommet på biblioteket. Kom, nu skal vi se, hvad vi kan lave på biblioteket. Kom alle sammen. Nej, jeg får øje på en masse bøger, Billy. Prøv lige at se derovre. Det ser ud til at være en sjov bog, må vi lige se. Kan du læse, Billy? Jamen, du går ud i skolen. Men du kan da godt læse lidt. Ja, du kan godt læse lidt. Lad os lige se, hvad står der her i bogen. Se, Billy, prøv lige at se. Det er jo en ulv, der er her. Ingen kan lide mig, sagde ulv. Selvfølgelig kan de det, sagde hans ven. Fuglen i sikkerhed oppe på grenen. Ej, det lyder da som en hyggelig bog. Hvad er der ellers af gode bøger? Måske noget med, hvordan... Hvad står der her? Måske noget med, hvordan man kan komme i seng og sove. Har du fundet en god bog, Emily? Plets legebog. Ej, den ser da også hyggelig ud. Billy, prøv at se en god bog, Emily, hun har fundet. Og ved I hvad? Jeg har lige fundet en prinsessedukke. Og ved man så kan... Og der er også en dronning. Så kan man lege med de her. Prøv at se her. Så er der sådan nogle fingerdukker. Ej, den er også fin. Så kan man jo lege med de her dukker. Er der en ulv? Kan I se, er der en ulv, der ligner Billy? Hvad er det for en? Det er vist en kat. Der er ikke nogen ulv. Må jeg lige høre, William? Hvad er det for et tal? 10. Og hvad er det for et tal? 9. Og hvad er det for et tal? 3. Billy, ved du, hvad det er for et tal, det der? 10. 2. Det var rigtigt. Og kender I også alle bogstaver? Kan I egentlig sige alfabetet? Kan I alfabetet? Kan I det? Skal vi prøve at sige alfabetet? Skal vi sige? Hvad siger vi? B som Billy. Det er rigtigt. Billy starter med B. Ej, det er jungledyret. Skal vi sige alfabetet sammen? Det er jungledyret Hugo. Kan I sige alfabetet sammen med mig? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K. Du er god, William. V, X, Y, Z, A, R, O. 28 skal der stå. Det var flot. Ej, hvor var han dygtig. Man kan også lade andet end at læse bøger på biblioteket, fordi der er også computer. Og Billy, han er faktisk god til at spille på computerspil. Se lige. Ej, Billy, du er godt nok dygtig. Hvilken knap skal man nu trykke på? Den der knap. Ej, så I det? Så Billy, han trykker lige på knappen. Nu spiller Billy computer. Men han har sådan nogle store ulvefingre. De kan jo næsten ikke ramme tastaturet. Ej, hvor er du dygtig. Ej, døde du nu? Er spillet slut? Ej, det var ærgerligt. Så må vi finde på en anden. Kom, Billy. Lad os komme her og kigge på noget andet. Nå, men Billy, der er jo så mange spændende ting, man kan lave i efterårsferien, og nu er vi jo færdige her på biblioteket. Så hvad skal vi nu finde på? Hvad vil du lave, William? Jeg vil
Jeg vil tage svømmehallen. Du vil svømmehallen, og hvad vil du, Melle? Jeg vil gerne hjem. Du vil gerne hjem? Og hvad vil du, Maja? Uden for at lege. Du vil gerne ud og lege. Emilie, hvad vil du gerne lave? Rutsjebane. Du vil gerne ud på rutsjebanen. Ej, det lyder også sjovt. Er I klar til at hoppe, så tæller jeg til tre. 1, 2, 3, nu! Ej. Hvor er vi hen, Billy? Billy, prøv lige at se, hvad jeg har fået på. Jeg er blevet til Halloween-prinsesse. Og prøv lige at se, Melle. Ej, hvor er hun fin. Hun er blevet til en pruttebud. Kan du godt prutte rigtigt? Hvis man trykker dig på maven. Ej, Billy, du er ikke klædt ud. Hvorfor er du ikke klædt ud? Det er jo Halloween. Når det er efterårsferie, så er det Halloween. Og så skal man jo lave nogle sjove ting. Billy, ved du, hvad vi skal nu? Vi skal hen og ringe på døren og se, om vi kan tjekke os til noget slik. Vi er med? Kom, så går vi over og tjekker. Kom. Billy, ringer du på? Så ser vi, om der er nogen hjemme, der har slik til os. Det bliver så spændende. Jeg synes, jeg kan høre nogen. Og vi venter, og vi venter, og vi venter. Der var nogen hjemme. Ej. Slik eller ballade. Ej, det er jo William og Emily. Hej, hvad har du? Ej, tak. Ej, har I her slik til os? Hvor er I søde? Tak. Hej, hej, vi ses. Hej, hej. Hvor var vi heldige, der var slik til os. Og Emily, hun gav mig en lille armbånd. Ej, hvor var hun sød. Kom, skal vi gå ud og spise slikket? Kom. Ej, hvor var der meget god slik, vi fik. Jeg blev helt tyk på maven. Billy, må lige se din mave. Har du spist for meget slik i dag? Og hvad med pruttepuden, Melle? Ej, prøv lige at se. Ej, du har altså også fået alt for meget slik i maven. Vi har spist så meget slik, fordi når det er Halloween, så skal man jo rundt og simpelthen spørge, om man har kan få noget slik. Og vi har fået så meget slik. De var så søde, alle børnene, der gav os slik i dag. Nå, og ved I hvad? Jeg kan faktisk en rigtig sjov en. Vil I lige høre den? Ved I, hvornår spøgelserne de har fødselsdag? Det har de i næste uge. Ej, Billy, synes du ikke, den var meget sjov? Jeg synes, den var rigtig sjov. Nå, men nu er det her jo efterårsferie og Halloween, og det har faktisk været rigtig hyggeligt. Og vi har været klædt ud i dag. Ja, men altså, jeg glemte lige at sige, Billy, ved du hvad, hvis man har fødselsdag, hvis du så er Billy, så kan man faktisk få en gave. Hvis man melder sig ind i Billys børneklub, så får man en fin fødselsdagsgave. Ja, er det ikke bare smart? Nå, men nu vil vi se komme indenfor, fordi Billy han er helt våd om fuserne, fordi det har regnet så meget. Men nu har det været en rigtig god dag, og jeg håber, I har en rigtig god efterårsferie. Så vi vil gå ind. Tak for i dag. Hej hej!